Bemærkede du det, min kære? Bemærkede hvad? At det, Marie-Louise slog på nede på denne lille menneskeplanet kaldet Jorden, faktisk var en cirkel. Fik jeg forresten nævnt, at mit navn er Archimedes. Jeg levede i Syrakus og blev født 287 år før Kristus. Jeg var en græsk matematiker, astronom, filosof. Var du ikke også fysiker og ingeniør? Det er rigtigt, min kære. Man kalder mig også cirklens skaber. Cirkler har stor betydning for os mennesker. Alt i universet er rundt, ligesom cirkler. Men husk på, dette er en kugle og ikke en cirkel, men den er stadig rund. En kugle er tredimensionel som denne her, hvor en cirkel er todimensionel. Her ser du en cirkel. Har du nogensinde tænkt over, hvor vigtig den egentlig er for os mennesker? En cirkel er en todimensionel geometrisk figur. Prøv at kigge godt på den. Ser du den lange røde streg i midten af cirklen? Godt så. Du kigger nemlig på diameteren. Og tager du det halve af diameteren, får du radius. Kigger du tilbage på diameteren og kigger på midten af diameteren, har du cirklens centrum, også kaldet cirklens midterpunkt. Er du interesseret i lidt mere end bare at vide de forskellige begreber, så kan du fx lære at finde omkredsen. Men finder omkredsen ved at sige 2 gange pi gange radius. Nu har du lært at finde omkredsen af en cirkel. Men vil du også finde arealet? For at finde arealet af en cirkel, siger du pi gange radius i anden. Pi er et umådeligt vigtigt tal, når vi har med cirkler at gøre. Pi er uendeligt, ligesom der er uendelig mange punkter i en cirkel. Og hvis du vil imponere din lærer, kan du sige lidt flere cifre i pi end bare 3,14. Du kan sige 3,14159265359. Når du har med cirkler at gøre, er der også mange andre vigtige begreber end dem vi hidtil har nævnt. Der findes fx en korte. En korte er et linjestykke mellem 2 punkter på periferien. Nu tænker du nok, hvad er en periferi? En periferi er en kurve bestående af samtlige punkter, der har radius afstand til centrum. Der findes også det, der hedder en tangent. En tangent er en linje, som kun rører cirklens periferi udenpå i et punkt. Cirklen er over det hele. Ja, og det sjove ved den er, at der altid er 360 grader i den. Ja, prøv en gang at tænke på, hvor vigtig den er for hele verden. Former. Sol. Pi. Radius. 360 grader. Lavkabel. Diameter. Centrum. Bold. Korte. Matematik. Tangent. Jeg elsker cirkler, og overalt i verden elsker folk cirkler. أنا حابب دورات. Okay, stop. Jeg elsker cirkler. Ali, hvorfor står du så tæt på mig? Nej, det ser godt ud. Jeg elsker cirkler, og overalt i verden elsker folk. Hvorfor snakker du til